og røg nogle folk ud. Og ser det sygt ud, når de bare vivler ud. Okay, den ryger ned. Yes. Jo, han er nede. Yes. Oh my god, party on. Ud. Samme sted som før. Ja. Bare smid noget smoke i åbningerne, i indgangen til basen. Der hvor vi kommer, vi skal skyde ind.